arbejdsmiljø i psykiatrien, det er vigtigt, fordi det er med til at skabe engagement og arbejdsglæde, og er med til at højne fagligheden. Jeg blev social- og sundhedsassistent, efter jeg havde arbejdet 10 år i hjemmeplejen som social- og sundhedshjælper. Og i løbet af de 10 år, der fandt jeg faktisk ret hurtigt ud af, at jeg brænder rigtig meget for de mennesker, som har det psykisk rigtig svært. I dag der er jeg arbejdsmiljøkoordinator for en hel afdeling, hvor der både er sengeafsnit og klinikker. Jeg er social- og sundhedsassistent og har arbejdet i 14 år på et sengeafsnit i psykiatrien. Som arbejdsmiljøkoordinator har jeg taget grunduddannelsen i arbejdsmiljø, og jeg har taget meduddannelsen. Som arbejdsmiljøkoordinator så har man mange forskellige opgaver. Det kan blandt andet være at undervise nyansatte i alarmsystemet. Så kommer der et lyd, og det betyder faktisk, at introducere dem lidt til, hvordan vi bruger vores arbejdsmiljøsystem, hvis man kommer ud for en arbejdsskade og skal have den anmeldt. Men sådan overordnet set kan man sige, at man skal have en koordinerende funktion i arbejdet med arbejdsmiljø, være bindeledet mellem alle arbejdsmiljøgrupperne rundt i afdelingerne og op til afdelingsledelsen. Som arbejdsmiljøkoordinator, der mødes vi på tværs af afdelingerne en gang om ugen, hvor vi sparer omkring forskellige problemstillinger, der er i huset, forsøger at finde en fælles løsning. Og et par gange om året, der mødes vi også på tværs af hele regionen til nogle temadage. Jeg har fortsat valgt at have en tilknytning ned til tingafsnit, hvor jeg har nogle vagter. Det er der flere årsager til. Jeg tænker, at med den her funktion er det vigtigt at bibeholde fornemmelsen af, hvad det er, der sker ude i praksis, og ikke komme alt for langt væk fra det. Og samtidig så er jeg heller ikke klar til at sige helt farvel til patientkontakten.